to af Danmarks absolut bedste paddelspillere, Mark Møller og Emil Domela. Både nu, men også historisk set. To af de bedste. Mark er faktisk ude af buret her. Så det skal blive spændende at se, om Søberg han... kan finde spændingsniveauet, ja, og i sin kamp her. Ja, og kan være med og kan give slip og spille det spil, han... Være modig i sit spil. Og også hvordan de ham og Sofus eventuelt måtte håndtere den modgang, som jo nok på et eller andet tidspunkt kommer. Helt klart. Den der blev ikke god for Sofus. Hvad laver? Ja. Og første anden stolpe, så vil han... så bliver der mulighed for, at han kan blive ramt med fart på battet, og det har han ikke kunne holde. Emil spiller den med så meget kvalitet og ser hele vejen, hvor Søgaard han er henne. Så det vil være svært for Søgaard at kunne presse op. Har vi lært os fortælle. Det der smash fra Sofus Indrum, det bliver prompte straffet. At der på servostregen og vægten ligger bagover, ja. Det er ikke det rigtige tidspunkt at begynde at... Hold da op, wow. Kæmpe barater fra Søberg. Godt for Søbergs selvtillid at få smidt sådan en der forbi Emil. God beslutning af Mark her. Mark, mange lob ind over Søberg. Jeg tror, han har fået meldingen. Ej, imponerende. Det er derfor, vi kalder ham The Magician. Det skal Sofus blive ved med. Det er meget, meget afgørende. Han fjerner den der option for Mark at spille sin overhead ud mod hegnet. God dynamik. Han spiller godt lige nu, Sofus. Nej, men Mark lopper Søberg meget. Det tror jeg, fordi han har fået at vide, at Søbergs udgangsposition, når Mark er tilbage på bagglasset. Han er meget langt fremme. Ja. Rigtig flot slået af Emil her. Så får han sin berømte Barada Søberg. Ej, det er en flot sekvens af Mark, ja. Læser spillet, drejer den rigtig flot ned. God bold, vi har gang i her. Flot blok af Sofus. Søberg med smashen. Mark, wow. Mark, der læser den fra start af, tapper den ud med baghånden. Rigtig, rigtig flot. Jeg ved ikke, om du så med det her kipster, mens du var væk, men Mark har en fantastisk baghånds-tap-out på en smash. Jeg misser det. Det var virkelig, virkelig flot spil. Rigtig fed bold her. Det her, han er kreativ. Ja, han. Sofus. Han finder vejen ud. Finder han også en vej ud af... Flot, flot sekvens af Sofus Indrum. The Magician. Men på absolut højeste niveau. Der er det fra højre siden. Ja, det synes jeg. Det synes jeg også. Jeg synes, han spiller en fed venstre side. Han er dejlig eksplosiv. Men han har mange ting, der passer til en venstre side. Men jeg synes, når vi er på snak af det her niveau her, så synes jeg klart, at han skal være højere. Ja, jeg er enig. Det er en god sekvens af Emil. Helt vildt. Masser af bid i bandejaen.
det lob går ud, og dermed altså første sæt til Mark og Emil. Nej, rigtig god defensiv fra Mark Møller her. Efterfølgende et rigtig flot lob. Og den sidder. Nej, det er godt hentet. Samler han simpelthen op. Ej. Fuldstændig vanvittig bold her. Hold da op, en god bold. Ja. Rullo her fra Emil. Skal vi passe på med Sofus. Mark han har læst den to gange, men Sofus han graver det hele op. Emil, der ligger en tung, tung volley. Ja. Og til sidst så var det nok til at lave point på. Godt trådt frem her, Søberg. God blokering. Og den rigtige beslutning. Det er godt slået, Mark. Rigtig, rigtig god vinkel. Ja. Kommer den. Søberg her, der får sin Bahada igen. Ned i hjørnet. Men Emil med den her defensiv, det er begge to, både Mark og Emil. Flot slået Sofus, men Mark der. Så kommer den. Fake smashen. Rigtig flot. Rigtig flot af Sofus her. De får snakket sammen her efterfølgende. Lad den falde. Det er lidt en Bahada-lignende situation for ham, som han jo kan lide. Sjældent, man ser det. Prøv på smashen. Den ryger ikke ud. Lidt samme situation, som vi så i første sæt. Lænet bagover, nærmest nede ved linjen, og prøver at sende en smash afsted. Det er ikke en rigtig beslutning. Det kommer helt close begge to. Skal jeg passe på. De ikke mister tålmodigheden her. Flot spillet af alle parter på banen lige nu. Kig væk, find den for Mark. Sofus, der er helt hen og hente den. Så er de her byttet side. Mark, der presser. Det med den flade smash. Sofus kigger ud mod os. Og får hoppet lidt. Det ligner, der er kommet gang i de ben der. Nej. Nej, hvor er det godt hentet ellers. Rigtig flot bold. Ja. Gider at opdatere. Kvalitet af Emil her, der presser Sofus fra den ene til den anden side, slår en god rullo. Får et lidt heldigt opspring. Så må Søberg med sin Bahada. Går ud. Mark med en tung bounce volley. Vinder Mark. Og der slutter vi. Møller og Emil Dumela. Mark Møller. Emil Dumela vinder. DBF 500.